Vi sidder inde i en tapper. Vi 560 TD. Noget af det, der er specielt ved, ved tapper, det er, at de laver et, et, et tag, som hedder Tapperdak, som er næsten 6 cm tykkere end de fleste andre campingtage. Og det har øh, dels en, en super god effekt i forhold til, hvis, hvis det havler. Det er et meget stærkt tag. Og samtidig er det også lyddæmpende, hvis nu, det, hvis nu regnen virkelig trummer ned, så er det også en lyddæmpende effekt. Det her det er en vogn med en total vægt på 2 to tons, øhm, og det er bare en vogn, synes jeg, med nogle, øh, med nogle super fede løsninger. Altså, det er en kæmpestor rundside gruppe, vi sidder i her. Vi har et, øh, et øh, køleskab, som er placeret over ved indgangen. Det er domæssigt køleskab, hvor man kan åbne det fra begge sider, det vil sige, at man kan både stå øh, over i køkkenet og lige dreje sig rundt og åbne det fra den side, når man laver mad, og man kan stå ude i, i forteltet, lige åbne køleskabet, hente den kolde pilsner, og sætte sig ud igen. Så øh, det synes jeg jo, det er en detalje, men det er, men det er en fed detalje. Stort køkken med øh, nogle virkelig lækre skuffer, og der bagest er der en, en dobbeltseng, der er et badeværelse, hvor der ikke er nogen bruser, så har man brug for, for sådan en, så er det altså ikke den her vogn, man skal vælge. Men jeg vil sige ellers en vogn med nogle altså virkelig flotte og nogle øh, gennemtænkte løsninger i den her. Noget af det, der også er specielt ved, ved Tabertvognene, det er, at man har installeret en GPS-sporingsenhed i alle vognene, det vil sige, at skulle man være uheldig at den bliver stjålet, at der er nogen, der har lange fingre, så har man altså en mulighed for at finde sin morgen igen bagefter.